Hej til YouTube, velkommen til en ny video. Denne gang skal vi reagere til endnu en spiltrailer. Denne gang er det Dragon Ball Sparkling Zero Power vs. Speed trailer Budokai Tenkaichi series. Så nu tid siden, så fik vi jo reageret på den, jeg tror det var vist den første trailer til den her nye Sparkling Zero trailer, hvor det var Vegeta og Goku mod hinanden, og jeg kan ikke helt huske hvad den hedder, men det er i hvert fald, fordi nu er det, jeg tror det er sådan en rivalry trailer, tror jeg nok den hed. Nu får vi så se lidt mere af gameplay her, går jeg jo lidt ud fra. Jeg kunne i hvert fald se Broly bare på thumbnail, så jeg går ud fra, at vi kommer til at se på ham, altså Dragon Ball Super versionen. Så jeg går ud fra, at vi får lidt set til ham her. Jeg mener også, det var Hit, der var på thumbnail, så det er nok de to, der kommer til at slåsse mod hinanden her. Meget interessant. Jeg ved ikke, om vi kommer til at se lidt mere andre former for gameplay i det, altså hvordan sådan, du ved, menuen ser ud, eller måske hvis der er story mode med, hvad story mode er, eller et eller andet. Jeg tænker, fordi det virker det ikke til, til at være, men eller om det bare er sådan noget med mere gameplay eller noget. Jeg tror bare, med den sidste trailer, så vi bare sådan, hvordan de slås og transformerer sig og sådan nogle ting, sådan uden at se, hvordan den hadbrændende ser ud, eller hvordan det ene og det andet med at skyde angreb mod hinanden og så videre ser ud. Så det kan godt være, at vi får set det her i hvert fald. Jeg ved ikke, om der er kommet en, hvad kan man sige, en dato på, hvornår den udkommer. Det ser vist ikke sådan ud. Power Speed er ofte worldless without precision of time, and these new characters well aware of that. Ja, så. Men det kan selvfølgelig også godt være, som det er antydet til på beskrivelsen her, at på beskrivelsen, at det bare viser nogle de næste karakterer, som kommer til at være i spillet. Selvfølgelig Vegeta og Goku skal selvfølgelig være med, fordi det er ikke, det er lidt svært at have en Dragon Ball spil uden dem i hvert fald. Så jeg kunne godt forestille mig, at det måske var noget med, at det bare viser, okay, de her to karakterer bliver så de næste, der skal være i spillet. Så jeg ved ikke, om det er bare noget, de gør, og så viser de måske sådan det andet senere på et tidspunkt, eller om de bare viser de fleste karakterer, fordi det bliver også måske bliver sådan nogle rimelig langt sådan trukket ud, hvis det er sådan hver karakter, der får deres trailers. Fordi jeg tror også, der er mange kampspil, der viser i hvert fald de fleste karakterer sådan form for trailers, når de laver det. Selvfølgelig med mindre det DLC-karakterer, men det er noget af et eller andet. Hvor de så bare viser, okay, det er måske mest populære, og hvordan deres gameplay ser ud, og så kan man så selv finde ud af resten. Så jeg kan godt forestille mig, at det er måske noget, de gør her. Bare for ligesom at hype det lidt op, som det ser ud til, så ja. Men nu må vi vente og se, det kan godt være, vi får set lidt andet herinde i hvert fald, men det er jo ikke til at vide. Men vi giver det i hvert fald en chance i hvert fald. Jeg kunne i hvert fald godt lide, hvordan det så ud sidst, så jeg tror, jeg snakkede noget om, at det stadigvæk havde den der form for gamle artstil, men så er det stadigvæk sådan, bare gjort det mere moderne, hvilket er selvfølgelig meget lækkert, sådan den rammer den rigtige punkt på nostalgien, så. Men ja, jeg tror bare, vi skal gå direkte til sagen, så let's go. Full power! You'll soon understand the difference in our power! My speed is unmatched, even among the prime team. Okay, can you keep up with me, kid? This is the true might of a Super Saiyan strength! A mindless beast like you is nothing but prey to a warrior of love! Now, you're my prey! How many ladies are all around me? Hey, Masuo. I'm old, yes, but experienced. Founder of the Turtle School. Creator of the sacred technique, the Kamehameha! Well then, let playtime begin! Ooh, okay. Whether it's this universe or another, I'm always the fastest! Don't think I'm gonna follow your orders for the rest of my life! Size means nothing when you're as quick as me! Justice prevails! Evil erased! This rampaging monster must be taught a lesson! Come on, my ear again, you! Get your head together! Okay. I am not going to be left in the dust! Let's do it up! Purple! Come in! Okay. My enemies. Okay, kill! Die! Yeah, yeah.
this up quickly. Don't think you can enter my crosshairs and just walk away. Ooh. You cannot win. Grief. Looks like you've awakened into a bona fide monster. Der er sikkert også nogle andre karakterer, der kommer til at være med der. Okay. Interessant, så det var ikke bare kun Brawly og Hit. Det var faktisk en del karakterer, hvilket er jo selvfølgelig også en fed måde at... hvad stod der lige der? Så stod det lige som PS5, Xbox, Roadpark, Netco, Alvred, Steve. Er det allerede ude, eller hvad? Nå, det er fejl at sige. Okay, det er noget helt andet. Okay, jeg tænker godt nok lige. Det var sgu lidt en overraskelse. Og Berserker reklamerer de også lidt med. Okay. Og så Kakarot også. Okay. Det er bare andre spil, de reklamerer for. Det er også fair nok. Og de opdaterer stadig det der spil der. Okay. Interessant. Ja, meget interessant. Det var ikke kun Hit og Brawly, vi fik set der. Vi fik faktisk set en del karakterer. Hvilket selvfølgelig også er meget fint. Fordi igen, som jeg nævnte, inden vi gik i gang, så blev det nok... Man kan sige, trække det lidt ud, eller hvad man kan sige, blive lidt for meget, at bare vi bliver ved med at lave trailers til kun til to karakterer i gangen. Det vil nok blive lidt, kaotisk, og måske for meget af det gode, eller et eller andet, men vi fik også flere karakterer, hvilket er jo interessant, se sådan lidt mere de old school Dragon Ball Z karakterer kæmpe mod sådan Dragon Ball Super karakterer osv. Det er jo sådan, det var meget interessant at se, hvilket er jo selvfølgelig også en af de, man siger, for at tænke, der er gode ved sådan et spil her, at man kan collide det lidt sammen på den måde. Og så kan jeg også godt lide de der dialogs, jeg har med en anden. Jeg ved så ikke, om det kun er intro dialogs, det er bare sat over, over det der gameplay og så videre, sådan, når de skulle slås og så videre. Men jeg tænker i hvert fald, at at det bliver mega fedt. Det var så ikke helt det, jeg vil sige, men jeg er helt... tabt tråden her, fordi det er bare, det ser sådan rimelig imponerende ud, og jeg var også sådan så overrasket over, at de viser meget, men det er måske også en god måde at sige, at gøre det på, fordi så igen, så kan man fedt flere karakterer ind. Og selvfølgelig den her Viral Trailer giver mest mening bare med Goku og Vegeta, fordi de er jo sådan nok en af animes største rivaler i anime-historien. Og så... er der mange forskellige speeders og brutes i Dragon Ball, så det må give også mening at putte dem alle sammen i den her form for trailer. Så bliver det spændende at se, hvad den næste trailer så kommer til at blive, om det har en også form for tema, vi får set. For jeg kan godt forestille mig, at vi måske får lidt flere trailers, fordi jeg tror ikke, den har fået en dato nu, men jeg kan godt forestille mig, som måske hen slutningen af året, måske at det er den udkommet her, så måske sådan til efteråret, slut efteråret, start vinter. Så det kan godt være, at der kommer lige lidt flere trailers ind her. Så. Men der er også nogle karakterer derinde, som jeg var lidt overrasket over at være inde. For eksempel nogle af dem fra Tournament of Power. Specielt hende der var sådan snak om Fancy Prey og sådan nogle ting. Fordi at, jeg kunne godt få, at der var nogle af dem, der ville være med. Sådan, der var mere sådan, du ved, populære som Jiren og ham der Tobo der. Og Hit selvfølgelig. Og så Kael også. Går så også ud fra, kan lige for at blive joinet med på et tidspunkt. Men... jeg regnede ligesom med, at de ville være der, fordi de var sådan rimelig populært under Tournament of Power og så videre. De havde også en rimelig stor rolle i den. Men jeg var ikke helt klar over, at hun ville være med. Så det er måske en måde at sige, at vi får måske mere eller mindre bare nærmest alle karakterer. Måske ikke lige med det samme ind i spillet, men fordi det er jo til den sted nu til dag, så der kommer DLC'er og sådan noget. Så der går op, at der kommer sådan at måske nogle resten af de andre Tournament of Power karakterer kommer på en DLC på et tidspunkt. Men i hvert fald... i hvert fald som starten af The Main Roster, det var sådan lidt interessant at se. Og så fik vi så Future Trunks fra... ja, det er min kat, der skal rode lidt rundt. Og Future Trunks med, men det var så bare Z-versionen, hvilket også var interessant at se. Fordi de kunne nemt have taget for Super, men igen, de vil nok gerne mixe det lidt rundt og så videre. Indtil videre synes jeg ikke rigtig, vi har set noget fra GT. Jo, vi så Super Saiyan 4 fra Vegeta og Goku, så vidt jeg husker, men ikke rigtig andet. Så jeg håber lidt på, at de også får en lille chance. Kan man sige, ikke fordi jeg er sådan en stor fan af det, men jeg kan godt lide sådan for eksempel skurkenes design.
designs, i hvert fald Omega Sandman og Baby i serien i hvert fald. Jeg kunne godt lide deres designs og sådan nogle ting og deres backstories og så videre, så jeg håber i hvert fald, det er på, at de er med i hvert fald. Så. Men ja, der er forhåbentlig, eller jeg ikke, man skal sige forhåbentlig, men der er i hvert fald nok en god stykke tid til, før det her spil udkommer, så vi må vente og se, hvad kommer til at bringe. Så. Men i hvert fald, jeg tror, det var alt for den her gang her. Det ser stadigvæk meget lovende ud. Jeg glæder mig i hvert fald til at komme tilbage og mærke den store nostalgi. Så. Men jeg tror, det vil være alt for denne gang, så jeg vil i hvert fald sige tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så giv gerne like. Kom til at også gerne ned, hvad I synes om videoen, og kom til at også gerne ned, hvad I... Hvis I synes om den her trail her, med også glæde til at spille spillet, eller vende på, at spillet udkommer, eller der måske specifikke Dragon Ball-karakterer, I håber på, vil være med i det her spil. Nu har de lige vil vise nogle stykker. Er der måske nogen fra ja, forskellige sager, I håber på, at være med, sådan, om det så enten er fra Super, eller GT, eller... originale Dragon Ball Z-karakterer, eller måske der Dragon Ball Heroes. I hvert fald, fortæl mig gerne jeres mening om det, om traileren her nede i kommentarfeltet. Jeg har sociale medier nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at følge mig der, og hvis du kunne lide, hvad du så, og godt kunne tænke sig at se flere videoer fra mig, så tryk gerne på den røde subscribe-knap. Og hvis du har tid og lyst, kan du også bare tjekke mine andre videoer på min YouTube-kanal, det vil jeg sætte en meget stor pris på. Men ellers, så er det jo meget at sige tak, fordi I så med, og jeg håber, I ses igen i min næste video. Så hej hej!